Byen er altid et pragtfuldt sted at se på for små opmærksomme abeøjne. Og denne formiddag kiggede Peter specielt på store, farvestrålende skilte. Wow! Det er godt nok en skræmmende plakat, hva'? Hej, Steve. Jeg vidste ikke, du arbejdede her. Det gør jeg heller ikke. Jeg skifter bare de gamle plakater ud med nogle nye. Så kan jeg få lov til at beholde de gamle. Jeg har en kæmpe samling. Jeg tror, jeg har flest plakater i hele verden. Har du lyst til at se dem? Kom bare. Jamen selvfølgelig, Peter. Mor dig godt. Det er altid sjovt at have en samling. Så har man altid det, man bedst kan lide omkring sig. Det var det øjeblik, det gik op for Peter, at han havde brug for to ting. At begynde med sin helt egen samling. Og at holde op med at snurre rundt. Hele vejen hjem prøvede Peter at finde ud af, hvilke af hans yndlingsting, han skulle samle på. Han kunne jo samle på flotte skilte, ligesom ham fyren der. Peter gik ud for at lede efter de flotteste skilte i byen. Desværre var et af hans yndlingsskilte for stort til at tage med hjem. Utroligt, som de lader dyrene knokle for føden. Peter havde et skilt, der måske lige var noget for hunden. En smart lille hund med en flot rød stribe. Hunden var meget glad for sit skilt. Men ikke ret længe. Beklager, gamle dreng, men du må ikke være herinde.